Første step, inden I sætter piktogrammerne op, det er at beslutte, om de skal placeres oppefra og ned, eller fra venstre mod højre. Det er fuldstændig op til jer, men man kan argumentere for begge dele. Denne her oppefra og ned, det virker måske mere logisk. Fra venstre mod højre, det er vores læseretning, så det stimulerer måske den tidlige læsefærdighed. Men det er igen helt op til jer. Jeg har skrevet et blogindlæg, hvor jeg kommer med 5 bud på, hvordan I kan opsætte piktogrammerne. Den aller nemmeste og den bedste til at starte på, det er elefantsnot. Det er billigt, det er nemt at sætte på, det er nemt at fjerne igen, og I kan sætte det op alle steder i huset. I kan sætte det på spejle, I kan sætte det på skabe, I kan sætte det på vægge. Beslutter jeg for, at de skal stå i læseretningen, så er en hylde en meget god løsning. Der sidder kortene ikke fast, og barnet kan vende kortet, når opgaven er løst. Vi har også set eksempler på folk, der har lavet en træliste og malet den samme farve som f.eks. væggen, så bliver den mere usynlig. På trælisten har man påsat noget velcro, og bag på kortene har man sat velcro på. Det er en mere fast løsning, som du sætter op på væggen, og kortene vil altid være placeret det samme sted i huset. Det ser flot ud, det er minimalistisk, og det er nemt for barnet at tage kortene af og på igen. Man kan også købe magnetisk tape, som du klipper et lille stykke af og tapper bag på kortene. Det er selvfølgelig oplagt, hvis du har en magnetisk tavle, det skal sættes op på, eller et køleskab, der er magnetisk. Elefantsnotten er rigtig god at tage i brug til start, fordi at I skal lige lære, hvor lange skal piktogrammerne være, de her sekvenser, inden I måske går ud og laver en liste eller køber en tavle i en specifik størrelse. Derfor er det en god idé at starte med elefantsnotten, og så kan I altid gå over til en anden løsning, når I har mere styr på sekvenserne.